Det er helt sindssygt at fortælle jer det her, og jeg havde ikke regnet med, at jeg skulle lave en video om det her. Hvad så alle sammen, velkommen til den her video. Jeg ved godt, det er ved at være et stykke tid siden, at jeg har lavet sådan en af de her vlogs, hvis man kan kalde det det. En af de her sådan snakvideoer, hvor jeg bare snakker direkte til jer. Ikke sidder og laver noget bestemt, bare sådan... bare snakker. Og det er nok fordi, jeg ikke rigtig har haft noget, som der så er sket i mit privatliv, eller bare et eller andet stor accomplishment, hvis man kan sige sådan. Men det er der altså nu, og som I kan se i titlen, så står der, jeg er skuespiller. Og hvad fanden er det for noget? Er jeg skuespiller? Får jeg penge for at spille skuespil? Og måske ikke penge, men Jeg kommer ind på det om lidt. Så i hvert fald, I ved godt, at jeg har spillet noget musical på min skole. Altså den der musicalgruppe Nexus. Det var så mit sidste år i den musicalgruppe. Fordi jeg var gået i 9. nu og går ud til næste år. Og det var altså rigtig fedt. Det at spille Grease her, som vi jo gjorde. Måske et par uger efter, vi var færdige med vores forestillinger. Så skrev en af lærerne så på vores Facebook-gruppe. At der var auditions til mastodonterne, og at de så ville fremføre Skatø. Og så tænkte jeg, det vil jeg da mega gerne. Jeg elsker at spille skuespil, jeg elsker at synge. Og hvis I ikke ved, hvad Skatøen er, så er det altså en af Danmarks største, måske faktisk største musical. Jeg så det her som en af de største muligheder, jeg har haft længe. Og så jeg greb den, og så skrev jeg så en tilmelding. Og det foregik egentlig bare sådan, at man skulle vælge, hvilken rolle man gerne ville stille op som. Og så skrev lidt om sig selv. Og så kom man så ind til en audition. Og egentlig så var det meningen, at de gerne ville have en til at spille hovedrollen der, som jeg søgte ind som egentlig er en lille dreng, der hedder Jim. Til at være omkring 10-14 år. Og nu hvor jeg lige var blevet 15 der, så tænker jeg, den kan man måske godt lige prøve alligevel. Og jeg kom altså ind til den der audition der. Og det blev holdt ind ved H.C. Andersen Slottet ind ved Tivoli. Og der skulle jeg så bare synge en sang, som jeg havde gået og øvet mig på i en måned, tror jeg. Og det blev rigtig overrasket over, hvor stor min stemme den faktisk var i forhold til, at jeg kun var 15. Men i hvert fald så sagde de til mig, efter jeg havde sunget, at jeg var for voksen til at kunne være et lille dreng i stykket. De ville ikke have, at de voksne skuespillere skulle kigge op på mig og sige sådan, nå, men hvordan går det så med dig, Lidia? Det kan jeg egentlig godt forstå. Men de syntes i hvert fald, at jeg skulle gå videre til den workshop, som de holdte. Cirka måske en lille måneds tid efter. Og det var jeg så til her i lørdags. Som nok for jer. Jo, det er cirka en uge siden for jer, tror jeg. Og det var mega hyggeligt. Vi skulle både synge noget kor. Vi skulle spille et lille skuespil. Sådan en lille scene fra stykket. Og så skulle vi lave faktisk danse. Og det var mega sjovt. Og jeg snakkede rigtig godt med flere af dem, der var derinde. De var mega søde alle sammen. Og så da det slutter, så siger de så, I får en mail her senere på ugen, om I så er gået videre til stykket. Altså, I skal være med i stykket. Og så sidder jeg så her. Det var så for mig, var det så i går, for jeg var det i onsdags. Og så sidder jeg og Robin Samse faktisk sidder og spiser noget mad. Og så kigger jeg så ned på hjørnet af min computer, hvor jeg så kan se, om jeg har fået en mail. Der står, at jeg har en mail. Jeg tænker, den tjekker jeg lige, når jeg får spist færdig. Så når jeg har fået spist færdig, så tjekker jeg, der står fra studenterne, står der fandme tillykke. Og der ikke også, så begyndte jeg allerede at være sådan, what the fuck, man, hvad fanden sker der her? Det var måske bare på en lidt mildere måde. Men så klikker jeg ind på mailen, og så læser jeg den, og der står sådan, vi var rigtig begejstrede over det høje potentiale, og den høje standard, som der var til workshoppen her. Og så står der så, du er gået videre, du skal være med i Skatøen, og du får din rolle at vide, så snart at du kommer til det første prøve. Og der var jeg bare sådan like, what the fuck, hvad sker der? Jeg begyndte fandme at ryste helt vildt. Jeg gik ind til Mathias på det andet værelse, og han var sådan, what, tillykke mand, stort tillykke, det er da helt vildt, og jeg går ned og vækker min mor, fordi hun falder mega tidligt i sov. Jeg siger, mor, angående Skatøen der, jeg skal være med, ah, fuck. Og så ringer jeg til Patrick over Skype, og fortæller om de gode nyheder, og han er bare sådan, ej mand, tillykke nu, det var helt vildt. Så skriver jeg til nogle af mine lærere, som der bare virkelig har støttet mig igennem alt det her, med musik og skuespil, de blev så stolte. Og det er bare helt sindssygt. Så ja, jeg er skuespiller. På en eller anden måde er jeg jo faktisk skuespiller nu. Jeg skal være med i mastodonternes opsætning af Skatøen her i
slutningen af 2017. Højst sandsynligt måske fra august til oktober, tror jeg. Og vi skal også spille inde i Tivolis Glassal, så vidt som jeg har forstået det. Og det er jo bare et kæmpe boost i den rigtige retning, hvad angår min fremtid inden for skuespil. Og sang faktisk også. Det er helt sindssygt at fortælle jer det her. Og jeg havde ikke regnet med, at jeg skulle lave en video om det her. Men det gør jeg lige nu. Og jeg er så stolt af mig selv. Fordi jeg er gået videre. Det var jo også en helt vildt stor bedrift. Bare at gå videre til den her workshop der. Der var over 200, der havde meldt sig til de her auditions, ikke? Og så havde de så valgt 100, som der skulle gå videre til workshop. Og det er allerede sådan, jeg er en ud af 200, som der... Nej, jeg er en ud af 100, som der var så ud af 200. Som der blev valgt til at gå videre til lige præcis det her. Og nu er der cirka kun 70, som der er gået videre til den endelige produktion af stykket. Og det er jo helt sindssygt, at jeg er en af de 70. Jeg er et af de kæmpe store talenter, nu lyder jeg virkelig selvfød. Men der er så mange store talenter, som der har søgt ind til det her. Og jeg er en af dem, som der faktisk får lov til at være med i det. Ej, men det er så sindssygt at tænke på. Nå, men jeg ved ikke, hvor langt den her video den er blevet. Jeg vil egentlig bare gerne fortælle jer det. Og jeg håber, I kunne lide den. Hvis I kunne, så husk at like, sub og kommentere. Find mit sociale medier nede i beskrivelsen. Og så ses vi i min næste video. Hej hej.